Så her for 14 dage siden, ikke? Så sad jeg over på Jensens Bøfhus og fik noget virkelig god mad, ikke? Ja. Den er ikke slut! Den er ikke slut! Den er ikke slut! Den er ikke slut! Hold kæft, du er sur. Du må ikke medbringe mad her. Jeg har en til. Min kæreste, hun kan ikke tåle p-piller. Hun kan ikke tåle dem. Så i stedet for som prævention, så har hun fået den der ring, I ved, i næsen, så jeg gider at bolle med hende. Ja, den har jeg selv skrevet. Hvad hedder det? Det er da alligevel sjovt, så få polakker, der er med i Tour de France, når man tænker på, hvor glade de er for cykler. Ja.